Peter Skram er en fregat, som i virkeligheden er en stor gave for USA. Fordi under den kolde krig, så var der en aftale med amerikanerne om, at de skulle betale for hver andet skib for den danske flåde. Så i 1965 betalte amerikanerne for fregatten Peter Skram, og vi betalte selv for søsterskibet, der hed Herluf Trolle. Og de næste 25 år, så tjente Peter Skram sig under den kolde krig, og var med til at forhindre, at den kolde krig skulle blive til en varm krig. 1988 var sagen så en helt anden. Muren var ved at falde, og freden den brød ud rundt omkring, og derfor så besluttede Folketinget, at de to fregatter, Peter Skram og Herluf Trolle, de skulle oplægges og sælges på auktion til ophugning. I 1992 kom de så på auktion. Der var det tømt for alt det udstyr, der kunne bruges andre steder, og de var så helt tomme. 14 dage før var der nogle gamle fregatsejlere, der samlede 380.000 kroner sammen og købte fregatten Peter Skram. De havde fået en helt tom fregat, men de fik lov til at beholde den, de fik lov til at indrette den som museum, og de fik lov til at hente de ting, som man nu har brugt 4 år på at hive ud af fregatten. Det var noget af en udfordring. Det tog faktisk frem til 2008. Det var 16 år, det tog, før at man var klar til at indvie den som museum. I dag er den fuldstændig, som den var, da den strøg kommando i 1988. Og det hele kan kun hænge sammen, fordi det er et praktisk eksemplar på, hvad frivillig arbejde kan gøre. Vi har 30, 35, 40 frivillige, som kommer her 1, 2, 3, 4 eller 5 gange om ugen og arbejder, reparerer, maler, banker rust, sætter tingene i stand, viser rundt. De kommer alle sammen, og de er frivillige. De får ikke 5 flade ører for det. De får en kop kaffe, når de kommer. Og så sidder man og snakker lidt, og så går man i gang med arbejdet. Og så spiser man sin madpakke kl. 12, og kl. 2 tager man hjem. Og så er konen købt ind og gjort rent, og så er alle jo glade. Og så har man haft en god dag, og så er man klar til at komme igen dagen efter. Vi har en begrænsning på motoren, når vi kører med den, så maks. En halv time samlet kan vi køre. Så kommer vi op på en kølevandstemperatur på omkring 60 grader. Så stopper vi den langsomt, lader den køre langsomt ned, cirka 5 grader ned i temperatur. Fordi ellers sker der det, at varmen den stiger op, så vi risikere at topskytten. Så skal vi have det der håndtag bevæget. Og der gør man sådan her og drejer med kroppen til motoren kører, og så drejer man tilbage og lukker ventilen. Og det kan du jo gøre, det står tæt på. Findes ca. 700.000 kroner hvert år. Og det gør vi dels ved, at vi har rundvisninger, hvor folk får en guidetur og betaler for det. Det gør vi så ved, at vi har åbent i skolernes sommerferie og i efterårsferien. Og i næste uge, så håber vi på rigtig mange besøgende. Så køber de deres billet, så kan de gå rundt, og så kan de få spørge vores kustode, som står og klar til at svare på den. Og så når vi kommer frem til, ja, det er lige omkring nu, her sidst på året, så finder vi ud af, at de 700.000 kroner har vi alligevel ikke fået fat i endnu. Så søger vi fonde og virksomheder om lidt støtte. Og indtil nu, hver eneste år, så har de været i stand til at støtte os, således at vi stort set hvert år kan komme i mål med nogenlunde balance også i økonomien. Men udelukkende, fordi de mange frivillige de ikke får penge for det. Vi får ikke støtte fra hverken stat eller kommune, og det giver os store friheder, men det gør selvfølgelig også, at vi selv skal skaffe alle pengene. Den største udfordring er jo, at vi er underkastet de civile, altså Søfartsstyrelsens civile regler for dokning. Og det vil sige, at hver 5. år skal vi faktisk i dok. Selvom alle vores søventiler er blændet af, selvom vi ligger, vi ikke sejler, så skal vi alligevel i dok hver 5. år.
Det kan klares ved, at vi laver det, der hedder et vådt bundsyn hver femte år. Så vi får lavet nogle målinger på skrovets tykkelse, at det er i orden under overvejelse af Søfartsstyrelsen. Men hver tiende år skal vi i dok. Og det vil sige, at i 2018, der skal vi i dok. Og her snakker vi altså om en udgift på ca. 1,5 million kroner, som vi skal finde. Og det kan vi altså ikke gøre ved at sælge billetter til 50 kroner. Så det er udfordringen, det er at finde penge til den næste dokning i 2018.